hvorfor tager du bagfra, mor? Så billedet forfra. Hvor må halsballet bare. Nå, det er navnet, du siger. Det er lige meget, Jonas. Det kan Nej, bare det er der ikke. Okay. Det var lige meget, han ikke været inde. Det er ikke noget, du skal læse højt. Nå. Hemmelighed måske. Tak. Vend det lige rundt. Åh ja, selvfølgelig. Jonas, en halskæde. Ja, det kan jeg godt. Jeg tror altså ikke, jeg kan passe. Det er ikke meningen. Du kan sætte den på dit vindue, Jonas. Og lige du er som første. Jonas, du kan sætte den på dit vindue. Det kan jeg sætte Og det du med kan en også- bilrude. Du kan også sætte den på din pande, Jonas. Jonas. Det kan jeg da. Det er også lidt værd. Ikke piller den bare ind. Det er gerne piller der. Jonas? Den her stor. Ja, Jonas. Nej, det er lidt, men det er ikke sammen med gaven, skat. Jonas, prøv med den her. Nu er I så ikke. Yay. Og der hører det her kort med. Den har jeg ikke været med siden. Daniel, eller Jonas. Det der kort hører med. Det er fra... Jeg har da lige læst det kort. Ja, men du skal lige læse det der også. Silien skal så nok til scenen, ja. Fordi det er også fra hans nemlig. Ja, det ved jeg godt, det skulle du også sige. Det er godt, men det der kort, det er fra hans. Ja, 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 det er også fint. Så holder jeg det her. ja. Det må du også gerne. Det må du gerne holde. Lidt. Er det til Jonas nu? Lige lidt. Er det med til den her? Nej, det hører helt for sig selv. Der er ikke nogen gave med til det kort. De havde kun råd til et kort, Daniel. Det er sådan, er det nogle gange. Man kun har råd til et kort. Jonas, må jeg opdage den her? Den er helt for sig selv. Fordi jeg har det ved at udlægge den. Jeg lader lige den der til dig. Og du har det også med at udlægge dem. Kort. De har Nej, kun det var ikke fået op et for. kort. Det kifter så meget. Det kommer jo hul i det her. Hvem det er. Der er video det her. Det er video det her. Den udkommer på. Nej, det synes jeg ikke. Jamen, det er lige klar. Mange penge. Tak, morfar. Tak, Line. Hvorfor piller mod det der russiske? Ja, det har jeg. Ude på. Nej, det har jeg. Nå ja, nej, det så jeg ikke. Det er rigtigt. Men det der, det har jeg læst. Ja, Jonas. Må jeg åbne pakken? Det er sorte. Det får aldrig været silke. Ja, men det gaven er ikke sådan. Det kan du godt se. Jonas, så åbner jeg. Nej, Daniel, det kommer på. Jamen, så åbnede jeg den. Så åbnede han den side, så åbnede jeg den her. Kan du ikke gå den til at rykke det ned, Line? Hvad? Line, han kan rykke det ned.
nede for enden af bænken. Dernede. Det er Jonas, jeg skal ikke dernede. Jeg var her før. Ja, ja. Ja, nu kan du gå tørre det støv af. Ja. Om jeg havde Åh, det er blod. men det koster også 100 kroner, det vil jeg da ikke købe alligevel. Jonas. Og det var alle gaverne. Nu slukker vi.